er det rigtigt, siger nej. Kommer en bil, så. Altså, man skal ikke bande med den der. Det her kan jeg bare slå til. Hvad siger du? Man bander i filmen. Optager den forud eller bagud? Forud. Nu skal jeg foran. Nej. Ved du ikke, hvad en film? Det er mig, der går ud og handler om. Jeg håber ikke tabt kameraet. Piller du ved den? Jeg skulle bare lige mærke, om jeg havde tabt det. Det har du ikke. På. Vi kører lidt hurtigere. Ja, det bestemmer du. Så gør vi det. Jeg vil hellere køre i anden gear. Nej. Er du med? Ja. Godt. Kører cirka 10 km i timen. Nu hvis nu er en vild mand, hva'? Jeg kører over 30, tror Hold jeg. øje med, om der kommer biler herinde. Ja. Jeg er nok hellere. Så. Og den bil, den er kørt, så kan vi godt nå over. Ja. Og så kører vi den vej. Vi skal ikke ned til stranden i dag. Hvorfor ikke? For det skal vi ikke. Vej. Ja, kameraet er stadig på. Godt. Du siger bare til, hvis der falder af, hvis jeg ikke kan høre det. Ja, det gør det ikke. Ved du det? Skal vi køre lidt vildt nu? Gør du? Ja. Vil du ikke? Hvorfor? Hvad mener du? Men kan vi ikke køre vildt hurtigt?
lyder nok ikke med. Det kunne det ikke. Så det kunne jeg godt. Nej, for det gjorde det ikke. Jeg kørte for hurtigt. Det er det eneste jeg gjorde. Men kameraet sidder jo stadig på. Det vigtigste er jo kameraet. Det kostede 2.000 kroner. Det vigtigste er mig. Det vigtigste er kameraet. Det kostede 2.000 kroner. Det er dyrt. Nu kører jeg over i din side, ikke også? Du kan ikke se, om der kommer nogen i svingen der vel. Der er også en, der kørte i min side. Ja. Der var også en klovn. Der kan man køre ind den sti der. Hvad? Du kan også køre ind den sti. Det gider jeg ikke. Jeg skal køre langt på vej. Kør lige. Hvor bliver kameraet ikke faldet af, ikke? Jo, det skal jeg nok. Ja, jeg spørger, om det falder af. Det falder ikke af. Skal jeg nok sige til. Ja, så. Køre den anden vej så, eller hvad? Det kan vi godt. Du vil. Ja. Vi kører også ret hurtigt nu. Ja, det er 7 km i timen, jeg kører. Jeg overhaler. Du kan ikke køre så stærkt, vel? Ja, det må jeg da gerne. Du er ved at ramme knæene i styret. Hvad? Du er ved at ramme knæene op i styret, når du kører. Nej. Nå. 20 cm fra cirka. Og så meget. Ja. Det var godt.
Det andet er det cirka 19. Godt. Jeg husker, at vi ikke kører nogle fodgængere ned i vandet. Ja. Der er bare en, der spørger. Den går i den forkerte side. Ja. Ja, det ved jeg godt. Hvorfor de går til. Er du med? Alle folk går i deres spor med i vores. Det må jeg så ikke køre i. Ned i vandet, der skal vi hjem i sommerhuset. Køre lidt mere. Hvad siger du? Vi skal hjem til sommerhuset. Vi skal ned til sommerhuset omkring der. Til venstre. Hvad var det? Bokstøj. Det er godt, kameraet aldrig fejler af. Det sagde jeg i hvert fald. Der kommer en bil. Kommer en
Sladder. Prøv at være med at køre helt derude. Okay. Altså, man skal ikke være sur til den her video. Nej, det er jeg heller ikke. Jeg siger, at det er sur. Du skal bare passe på med at køre for langt ud i siden, så kan du vælte. Det ved du. Og jeg kan ikke vælte. Du er ikke godt. Husk at følge med, Niels. Hej. Ja. Vi sidder og parerer over en boks.